hjertelig velkommen til afsnit nummer 15 i det her Viborg Save, som vi har gang i. Viborg vil genopstå, som jeg kalder den. Der er sket en hel del. Altså nu er jeg kommet tilbage. Det var en af meningen, at jeg ville gøre det i slutningen af den ordinære sæson, inden der skulle være slutspil og så videre. Men jeg valgte, at det er nok lige tid nu, til vi skal se på tingene, fordi der er sket rigtigt. Der er sket nogle ting over transfervinduet her i vinterpausen. Økonomien sejler i Viborg. Det betyder, at bestyrelsen valgte at gå ind og sige, at vi skal have solgt nogle spillere, og det tager vi os af. Så de valgte at tage over lige et stykke tid, lige for at skrabe en masse penge ind. Og de fik skrabet lidt ind, og det betyder også, at vi mistede et par stykker. Nogle spillere, som vi nok egentlig havde et eller andet sted forventet, at skulle miste alligevel, for ligesom få noget nyt blod ind og så videre. Men i hvert fald, lad os lige prøve at kigge på det, fordi vi har mistet Mikkel Akker til Herrenfeen. 4 millioner. Jeff Mensa til Gerøyter Fyrt for 4,25. Grønning blev solgt. Kom bud fra Sunderland. Blev solgt for 6 millioner. Der accepterede de så. Og Levertikus blev også solgt til Herrenfeen for 850.000. Og så har jeg så selv lejet Frederik Brandhoff ud til Vejle, hvor de betalte hans løn. Så vi fik sparet en masse penge. Tjent 15 millioner. Det betød, at vi gik fra et underskud på næsten 30 til minus 13. Vi fik desværre ingen penge til transferbudget, så jeg måtte ud og finde alternativer. De spillere, jeg hentede nu her, jeg hentede 4 nye spillere. Jeg hentede Sebastian Kasiakowski, en højre kant, fordi at Jon Parkham blev selvfølgelig klar igen, og alt var fod og gammel. Han spillede nogle venskabskampe, og scorede også et par mål, og det så rigtig godt ud, så jeg tænkte, ved hvad, jeg forlænger kontrakten. 2 dage efter, jeg forlænger kontrakten med ham, så er jeg for en korsbåndsskade, og ude i 11 måneder. Jeg kunne lige godt bare opsagt den kontrakt der, altså. Ja. Så han koster også en masse penge, og kan ikke bruges. Så det er super godt. Men så har vi hentet Sebastian Kasiakowski ind. En spiller, som spillede Vendsyssel, han spillede en kamp. Og så har han spillet i B93. Ser egentlig umiddelbart god ud. Godt talent. Kan gå ind og blive vigtig for os. Det tror jeg. Så har jeg hentet på leje gratis fra Manchester City. En spiller, der hedder Matt Smith. Jeg har ikke rigtig hørt om ham. Som defensiv midtbane i stedet for Grønning. Også kun på en leje, så det er jo ikke, fordi han kommer til at betyde. Så jeg hentede en spiller på en fri transfer. Jeg hentede Eric, 31-årig brasilianer. Også defensiv midtbanespiller. Som lidt en backup til ham her, Matt Smith. Han er jo kun 20. Så jeg hentede Daniel Mogensen i Aarhus Fremad. Et ung talent, central midtbanespiller. 17 år. Jeg tænkte, det gør jeg, fordi jeg kan. Så han er hentet ind. Jeg har også rykket lidt rundt på en spiller, nu skal se, hvem det var. Det var Peter Pedersen. En spiller, som er en af vores egne. Han blev hentet i års central midtbane. 18 år gammel. Kan blive rigtig god. Så ham glæder jeg også til at se, hvad han kan. Jeg har rykket Tobias Beck op. Det er på tide. Han skal op i førsteholdstruppen nu. Han er 17 år. Kæmpe talent for os. Så han skal også op og spille nogle kampe nu her. Dagens modstander, det bliver som sagt, eller som vi har set, Esbjerg. Og det bliver spændende at se, om... Jeg tror faktisk, Alfie Whiteman kommer til at starte ind, fordi Inger Jonsson har været lidt småskadet her i opstarten. Fischer på højre bak, Boxhall, Dehn på midten. Venstre bak, Alisson Augusto. Spiller okay stadigvæk. Matt Smith som den defensive. Det er første gang, vi får brugt den rigtige defensive nu. Det er jo dejligt. Jonas, eller Jakob Thomasen på den midtbane. Den flyttende playmaker. Emil Schiel. Som den centrale midtbane spiller. Højre fløj. De anbefaler godt nok Somerville, men...
Ja, de er ikke... Ja, men det er ham, der er bedst form, så det bliver nok ham. Venstre fløj, det bliver... Røyk her, og så helt op foran, der bliver det... Ja, hvem bliver det, hvem bliver det, hvem bliver det? Alexander Augusto? Ja. Så, det er dagens trup mod Esbjerg. Vi skal også have nogle reserver. Vi har Ingemar Jonsson. Vi tager Jakob Bonde med på bænken. Vi tager... Jeg rykker Simon Trier op. Regner som han skal bruges lidt som venstre bak på et tidspunkt. Vi tager Simon Trier med faktisk. Og Erik tager vi med. Vi tager... Vi lader Stelvin med. Kasiakowski. Og... Bastos. Ja. Det blev truppen mod Esbjerg i dag. Så er vi ved at være klar til dagens kamp mod Esbjerg. Esbjerg ligger pt. Nummer 13. Og vi ligger nummer 10. Den her super tætte tabel. Vi har 24. Vi gør nok fandt lidt bagud nu i forhold til Hobro og Sønderjyske Midtjylland. Det betyder, at vi har 6 point lige nu op til først eller til 6. pladsen. OB og Midtjylland så spillet en kamp mere end os. Så med en sejr dag, så kan vi komme op på 27 point. Forhåbentlig så kunne Hobro tabe. Sønderjyske ja, den er, det er ikke afgjort nu. Lad os bare sige sådan. Overhovedet ikke afgjort nu. Erik skal nummer, han får nummer 13. Ah, det er også mærkeligt tal for en. For 33. Mads Smith. Igen, det er lidt den 30. tal, der er til års. 12. Sådan der. Så er vi klar til dagens kamp mod Esbjerg. Et hold, vi skal vinde over. Vi skal vinde over Esbjerg, fordi vi er så presset ned i den her bund her. Og det er Esbjerg jo også. Og jeg tror, helt ærligt, vi har en god mulighed for at vinde over Esbjerg. Jeg er spændt på de nye spillere, hvordan de kommer ind og gør det. Der er ikke nogen kampe i Superligaen er nemme lige nu. Det må vi bare erkende. Men det starter ikke godt. Det starter ikke godt. Det starter ikke godt. Det gør det ikke. Kom så. Lauritsen med frispark, den går langt forbi. Kom så gutter. Nu skal der altså bare en sejr på kontoen. Det er helt vigtigt. Sjæl med frispark rammer ind i muren. Gud til indkast. Så blev det langt indkast. Det gjorde det ikke, nej. Det blev ikke til noget. Ikke noget highlight i hvert fald. Det var super. Det er trættest, det her. For pokker bokshold, mand. Nej, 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 nej. Nå! Oh. Det er skidt det her. Kom så. Thomasen. En over mod Røyk her. Røyk her samler op. Kom så. Er det sådan? Der blev ikke til noget. Er det sådan Augusto? Kom så. Delvin. Nej, undskyld. Den. Sorry. Bare en langt frem. Blev ikke til noget som helst derop. Thomasen. Røyk her. Så kan det skyde. Kom igen, Røyk. Kom igen. Kom igen. Røyk her med hjørnesparket. Det blev ikke til noget derinde. Thomasen. Røyk her. Skal spille spil nu? Hvorfor spiller han ikke mod midten, altså? Røyk her med hjørnesparket. Kom så ind over den. Sigel. Røyk her. Ligger den ind over. Det blev ikke til noget. Kommer der en kont? Nej, det blev ikke til noget. Vi skal simpelthen op og score i den her kamp. Det kan simpelthen ikke passe. Det er for ringe det her, altså. Helt ærligt. Det er simpelthen for ringe. Det er ikke tilfreds med det her. Det er da helt sindssygt elendigt.
Det går hen og bliver en lang, lang sæson, det her. Lige nu er vi ikke i nærheden af den der 6. plads. Spørgsmålet, vi skal have lidt sådan ud. Fischer laver fejl, siger de. Så er det sådan. Nu skal du vise, at du kan. Siger, ryk her. Ryk her. Uff. Han er vores bedste spiller lige p.t. ryk her. Det er han simpelthen. Det synes jeg. Lauritsen. Oha. Hvor er det skidt, altså. Fischer spiller elend i kamp. Kan Trier spille den højre bak? Nej, det kan han sgu ikke. Bunde. Det ved jeg ikke, det er jo lige meget, hvad det så er. Han blev Bunde. Og Theos Bastos kommer ud. Og nu er vi lige nødt til at gøre noget her, altså det... Vi tager tre. Vi skal simpelthen... Vi skal op og gøre noget nu. Den er ikke meget længere nu. Alessandro Augusto, kom så frem med den. Vi er sat til ultra offensiv nu. Eller meget offensiv hedder det. Kan jeg også... Åh! Den nye mand laver assist! Sådan! Sebastian Kasiokowski. Sådan. Godt indlæg. Blå nu ved, drenge. Augusto med indlæg, eller indkast. Boxhold samlet op. Det er sådan Augusto. Lægger den ind over. Og Sjæl. Oh. Kom nu. Ikke noget, der afgjort den her kamp endnu i hvert fald. Thomas. Smidt. Røgkær. Sjæl. Bastos. Sådan. 2-2. Nej, hvor er det vigtigt, det her. Kom nu, drenge. Okay, vi går ned lidt længere. Vi skal lidt længere tilbage på banen nu. Nu skal vi til at koncentrere os lidt her, kan jeg mærke. Fordi det her, det... Kom nu, koncentration på, drenge. Koncentrer jer nu. Det er vigtigt, men jeg er 2-2 lige nu. Det er meget, meget vigtigt. Kom så. Kom nu lige det sidste, drenge. Kom nu. Så det er offensiv. Vi skal lige komme nu lige sidste. Altså, Augusto, kom så. Thomasen. Der er ikke offside. Yes, mand. Nej, hvor er han god. Han er helt sindssygt. Eller helt sindssygt. Hvor er det vildt, mand. Nu skal I bare holde den, drenge. Vi får frispark. Hvor er det vigtigt. Sjæl. Hvor er det sindssygt, mand. Kasiakowski. My man. Dagens mand. Hold nu kæft. Sjæl. Smed. Ja, bare rolig. Køn nu rundt. Ikke når man mister den. Ja, det er fint. Den. Lægger den ind over. Røgkær var tæt på at score. Sådan. Det ser ud til, at vi får en sejr. Hold nu op i en kamp, mand. Det var... Hvor er det vanvittigt. 3-2 over Esbjerg, efter at være bagud 2-0 til halvleg. Eller lige efter eller 55 minutter. Og så laver vi lige på indskiftning, og der bare spiller. Hvor er det sindssygt, mand.
Hold nu op. Fantastisk kamp. Og den nye mand, Kaczakowski. Hvem skulle have set, det var ham? Jeg var for ros. Jo tak, men det er delt mig som spiller, der gav en ekstra skalle der. Bastos vil have en ny kontrakt. Ja, forlænger ham til med 3 år. Det er fint. Godt, det var dagens afsnit, hvor vi nu lige pludselig kommer på 9. pladsen. Jeg tror lige, vi skal lige prøve at se, hvordan de andre kampe lige sådan spiller sig ud. Og vi kan beholde den her 9. plads. Lidt endnu. Randers vinder over Brøndby, det gør en ikke så meget. Det var det overraskende sejr faktisk til Randers der. Nordsjælland vinder over AGF. Det er fint nok. Holder AGF lidt væk fra den her 5. plads. Altså Horsens Vendsyssel. Står ikke uafgjort, så det bliver bedst. Vendsyssel vinder. Ikke nogen hold overhaler os. Hobro skal spille mod Sønderjyske. Ja. Hvis vi skal holde trit med toppen, så skal vi have Sønderjyske. Måske til at vinde. Eller hvad? Eller udgjort. Det er jo lige meget, fordi der er så mange. Der er nogle kampe endnu jo. Nu vil vi se, hvordan den ender. Det kommer nok lige om lidt. Kommer der. 3-0 til Sønderjyske. Og så må man så rykke op på 6. pladsen. 4 point foran os. Og vi har AaB, Sønderjyske, Horsens, AaB og Hobro i de sidste 5 kampe. Det går ind og bliver meget, meget spændende det her. Er du sindssygt, man. Nå. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nød afsnittet. Det var et vanvittigt afsnit med masser af transfers, der måske ikke lige gået vores vej, men der er kommet penge i kassen, og vi har fået hentet nogle okay gode spillere. Altså, Kaczakowski, han fik da noget af en debut. Tror, han starter inden de næste par kampe også. Eller nu, i stedet for at være på bænken. Så tusind tak, fordi I så med. Håber, I nød det lige så meget som mig. Jeg synes, det var et fantastisk afsnit. Det er lidt bedre i den her... Det her Viborg Safe. Så ja. Tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.